Vi har en kvinde i studiet i dag, hvilket er meget usædvanligt, fordi kvinder er jo dumme, som vi alle ved. Vi vil nu hilse på hende, og goddag med dig, kvinde. Hvad hedder du? Jeg hedder Charlotte Munkgaard. Jeg kommer fra Dansk Radio Institut. Jeg vil gerne lige spørge dig om en ting eller to. Det er film i papir her, så har du overtrådt en masse regler. Og det finder mig ikke i. Den her mand siger, at du har overtrådt alle reglerne, der findes i hele vores system. Det finder jeg mig simpelthen ikke i. Plus, jeg har høje sko på, og de strammer rigtig meget. Ja, det, jeg vil gerne have det her overstået højst muligt, hvis du forstår det. jeg forstår ikke, hvad du siger. Ja, det gør jeg heller ikke. Kan du prøve at omformulere det? Jeg fatter det simpelthen ikke. Altså, prøv her efter. Du har overtrådt en masse regler med hensyn til copyright og... hvad er det, hun siger, mand? Hør nu efter. Vi finder simpelthen ikke i, at du sidder og skider på os kvinder, som om vi er små dyr eller andet. Det går simpelthen ikke. Det er ikke sjovt. Vel? Ja, og vi stiller over til skaldede mænd på række, som er et nyt show, som vi gerne vil vise her, som handler lidt om skaldede mænd og linje 3 med Henrik Voldborg som vært. Ja, tilbage til dig, kvinde. Jeg synes, det er fascinerende, at du selv er kommet herind og få dit tøj på og kan sætte make-up og sådan noget. Jeg tror også, herinde giver mig ret i, at det virkelig er fascinerende og sådan noget. Altså, det er meget godt, at vi har fået dig med her og sådan noget. Vi er glade for det, men kan du prøve at tale lidt mere forståeligt? Vi kan simpelthen ikke forstå, hvad du siger. Altså, nu synes jeg, at du er meget mandsjournalistisk. Altså, jeg er på lige fod med alle mænd, og alle kvinder er på lige fod med alle mænd, og sådan er det. Og jeg synes, det er meget strengt at sidde og beskylde mig for at være en kvinde. Jeg mener selvfølgelig, at nedgøre mig. Men om igen, så kan jeg jo kun finde ud af at lave mad. Ja, det er hun ret i. Og, men jeg kan også se klog ud og sige en masse kloge ting. Ja, jeg forstod heller ikke, hvad hun sagde. Men vi vender tilbage med en senere. Tak skal du have. Vi ses.